først der var vi på en virkelig dårlig ø. Altså den var gold og øde og skodmad og virkelig ubehagelig stemning. Amager, tror jeg den hed. Ja. Og så fløj vi så her til Menterit. Nu er TV3 klar med en ny sæson af Robinson-ekspeditionen, hvor veteranerne skal kæmpe mod en mand med et ganske særligt talent, der vil vise sig at være en fordel. Vinderen af Robinson-dysten er den, der først kommer ind i sin ballon. Sæt i gang! Det er en god idé lige at slå det her. Det er selvfølgelig klart, at når han kommer ind som Joker, så har han jo flere kræfter end os andre. Men det der, det er bare ikke okay. Show off.